Hej og velkommen i sparekøkkenet, skulle jeg til at sige. Prøv at se. Min elskede vægt. Ej, altså. Var den ikke andet end... Ja, jeg vil skyde på 25 år gammel måske. Det er helt forfærdeligt. Nå, så må jeg ned og købe en ny. Jeg må lige at se, hvad jeg fandt. 44 kroner for en ny køkkenvægt. Det er jo simpelthen så fedt. Så købte jeg for 99 kroner en ordentlig omgang pølser, som røg i fryseren. Så derfor skulle vi have nogle pølsebrød. Jeg skal have en veninde til frokost om lidt, så vi skal have noget fiskefilet. Nej, fiskefrikadeller. Så var der en aprikosmarmelade. Det er næsten spist alt det jordbærmarmelade, jeg lavede tidligere. Så er der en pålæg, en agurk og en gratis rulle med poser. Så i dag har jeg shoppet for 72 kroner og 61 øre og 44 kroner for vægten. Godmorgen og velkommen til. Prøv at se. Sådan et fint vejr der til morgen. Det er jo helt vildt dejligt. Det som hele planen jeg var med det. Jeg skulle spare nogle penge, jeg skulle få brugt nogle af alle de ting, jeg havde. Og vi har i går bestilt en forlænget weekend i sommerhus. Så hele planen med at få brugt en hel masse af alle de ting, som vi havde på lager. Plus og spare lidt penge. Det lykkedes. Så det var mega sejt i går at kunne booke her i september en weekend i sommerhus. Mega fedt. Så nu kom vi hjem i regnegemakkerne, hvor jeg lige kunne få regnet sammen her, fordi at vi er jo på dag den 18. Så vi har 2-3 dage tilbage. Men vi har allerede taget glæderne på vores skud, det kan jeg godt afsløre. Fordi at vi jo normalt bruger 7.500 cirka på mad og diverse. Og det som var vores plan, det var, at vi ville gerne spare op til en weekend i sommerhus. Så de sidste ting har jeg sat på her. Vi købte nogle kaffer og nogle forskellige ting og sager. Og grønt og noget Lidl og sådan noget. Det var en af de ting, som jeg synes er lidt sjove. Vi kom til at sidde og snakke om nede på arbejde. Der er jo rigtig, rigtig mange, som ikke henter de der præmier, man får fra Lidl. Det gør jeg det, fordi vi bor så tæt på, men det gør jeg altså ret ofte. Prøv at se, fik vi en pose. En rulle poser. Det er jo ikke at forglemme, skulle til at sige. Jeg synes, det er en fin ordning at få lidt rabat på den måde. Men i hvert fald, så har jeg også været ude og købe ting til vores poolområde, fordi vi skulle have nogle cykelkurve og sådan noget. Så jeg var faktisk i genbrugende og købte nogle ret fede ting. Det kan jeg prøve at vise jer om lidt. En skammel og sådan nogle ting. Så var vi i Rema. Og så har vi brugt 5.700 kroner og 86 øre. Ud af de 7.500, som vi plejer i dag. Så vi har små 1.799 kroner tilbage. Så sommerhuset, det koster 1.500 kroner. Så det bestilte vi i går. Så nu skal I bare se nogle fede billeder. Prøv at se. Ser det ikke bare hyggeligt ud? Det er det, vi har lejet. Se, det ligger hernede. Dernede. På Falster. Ej, men altså, det ser da simpelthen perfekt. Perfekt ud. Så det har vi lavet i en forlænget weekend. For de penge, vi har sparet. Så det er jo nærmest bare en gratis ferie, ikke? Det er bare fedt. Og det er den 18. i dag. Og vi skal bare lige holde ud til den 21. Og vi har faktisk stadig lige lidt penge tilbage, fordi det her kostede kun 1.500 kroner. Så alt er godt, og planen er lykkedes, og vi fik en gratis ferie. Det er simpelthen så fedt. Jeg glæder mig som en lille barn. Det bliver mega godt. Og ja, så skulle jeg lige vise jer de der ting, jeg havde købt til poolen. 2 sekunder. Prøv at se, jeg lige lagt ud her på min træningsmadras. Vi har jo den gamle hvide bænk, som jeg tror faktisk endda den stod her. Måske endda, da vi kom til huset, det kan jeg ikke huske. Og så har jeg købt sådan et par dækkeservietter. Jeg har købt sådan en lille madras her. Som man kan tage med i haven. Ja, det hele det er sådan lidt, fordi jeg gider ikke have, at de tager mine almindelige tæpper og sådan noget ud i haven. Men prøv at se den her. Den er ikke fed?
er en fin lille madras, man kan ligge på. Og den kan ryge i vaskemaskinen også. Og så sådan et tæppe, som man også kan bruge. Så købte jeg 2 cykelkurve, som man kan hænge op. Jeg købte 2 lanterner, som man kan stille ud. Og så købte jeg sådan en gammel skammel, som man kan bruge til at komme op i den kolde pool med. Men vi kan lige prøve at gå en tur i haven, skal I se. Se her. Der står den hvide bænk, som skal sættes ned ved poolområdet, nu når vi får ryddet op dernede. Og se, alting det spirer. Selv græsset kommer. Det er vi jo ret glade for. Men se. Herover. Det begynder at hjælpe på det. Vi har lige sat den nye pumpe til. Så det kan blive renset vandet her. Skal vi altså snart ud og bade. Se, den der skammel har jeg købt. Og se, så har jeg købt de der cykelkurve, fordi jeg er så træt af alt det der, der ligger og flyder på jorden. Det er da meget smart, ikke? Og de der frø kommer også. Ja, det skal nok blive fint heromme også. Det er sikker på. Men 2 nye pumper har vi købt. Som kom her. Ja, det var lidt længere undervejs. Men der kommer græs alle steder. Og urter. Og det er koldt i dag. Det er sådan frostagtig morgen. Men persillen har det så fint. Og salaten hernede så jeg også på. Jeg tænkte, det er godt, der er tæppe på. Og så har den der frosset i stykker, tænker jeg. Er her. Under tæppet. Og der, der er lidt radiser. Og her, der kommer også nogle små ting. Så er der kartoflerne. Jeg er stadig ikke sur at sætte de der blå konger ud. De er blevet kæmpe lange. Men ja, kartoflerne kommer også derinde under. Nu skal vi snart have kartofler. Og kålen. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Der er i hvert fald jobba der. Et snyde jobba. Jo jo, det kommer også derinde. Så er de meget glade for at lige have fået tæppe, fordi det er da lidt koldt. Det synes vi andre også. Men det er så smukt vejr. Og der, inde under, der kommer min rabarber. Det er så godt. En peberrod. Alt er godt i den lille urtehave. Og ja, og så smadrede jeg faktisk sådan en lanterne. Det var jo lidt skideirriterende, men ikke pyt. Fordi prøv at se, nu har vi sat den op her. Så skal den bare lige vendes, sådan så at den faktisk kan få noget sol jo. Hov. Den der vej. Så lyser den simpelthen så fint her om aftenen. Og så kan I godt se nu, når der kommer ærter og alt muligt lækkert på. Sådan. Det bliver smadret godt. Det bliver godt med de buer der. Men sådan ser det i hvert fald ud her i den lille køkkenhave. Valmuepeonerne er også på vej op. Og mine sorte radiser. Ja, det er nok kun dem, der selv laver have, der synes, det her er mega sjovt. Men dejligt er det. Og missionen er lykkedes. Det kunne godt være, det er det, vi snakker om. Vi skulle tage en måned mere. Og så simpelthen prøve at se, om vi kan få en forlænget weekend en gang til. Og så måske i november i stedet for. Så nu må vi lige se, fordi vi skal jo også til Kreta i den næste måned. Der bliver nok brugt lidt penge. Men vi kunne godt prøve. Ja, vi kunne godt prøve. Og her er de der 2 små, fine lanterner, som jeg også fik købt ned i genbrugsbutikken. Og jeg tror, jeg gav 10 kroner stykket, så det var rigtig, rigtig billigt. Jeg allerhelst havde dem der, som der kan køre på solceller. Fordi at så, vi glemmer altid det med batterier og sådan noget. Men de der, de var så søde, så dem købte jeg alligevel. Vi kører kald og flæsk i dag. Og så tænker jeg på, at vi kunne tage et flyt, nogle sojabønner. Så synes jeg også, jeg havde nogle almindelige bønner, som jeg kunne tage op og spise. Prøv lige at se. Nej, det er også sojabønner. Hmm. Okay.
Ja, yeah. Så tager vi dem op. Så skal vi også lige have lidt pålæg her. Jeg køber altid mange ting ind, når de er på tilbud. Jeg tror, jeg tager en peberskinke. Den der, den kan de godt lide. Peberskinke. Og så bruger vi det. Fryser ned. Prøv at se, 5 kroner her. Det er jo billigt. Men bare en enkelt. Det er battermærk hjemme. Og få mad. Men fredag, det er de der, jeg købte, som jeg snakkede om, til 99 kroner. Der skal vi have hotdogs. Så der købte jeg brød i går. Så sådan blev det. Sådan blev dagen. Så ganske ordinære frikadeller i dag. Og så hvidløgsbrød. 2 forskellige slags ærter. Så der mad. Dejligt. Og jeg tror, det er ved at være en lang video. Så tak for i dag. Vi ses.